Som I kan se bag mig, så går dagens nål altså til Rihanna. Og det gør den, fordi at vi kan vel alle sammen godt blive enige om, at Rihanna, hun er noget af det sejeste, der findes. Hun er indbegrebet af girl power, provokation, alt hvad der er frægt og fantastisk og skørt. Men jeg synes alligevel, nu må vi lige trække bremsen og lige sætte en stopper for det her attitude. Problem efterhånden, hun næsten har. Lad os lige se et billede, og det er ligesom det, der ligger til grund for, hvorfor jeg giver hende dagens nål. Her sidder Rihanna sammen med en veninde til et eller andet form for sportsstævne. Jeg tror måske, det er noget basketball eller noget... Hvad søren ved jeg, hvad man spiller over i Amerika. Men der sidder hun så med sådan en her skumhånd. Og jeg behøver vel ikke at fortælle jer, hvad det er, der foregår lige her. Hvad hun laver med den skumhånd. Og jeg har det bare sådan, Rihanna, du har slået fast, du er mega sej. Du har ligesom givet os en på sinkadusen for ligesom at slå fast. Du er en kvinde med ku, du har ben i næsen. Men slap lige af med det her, ikke? Altså, du behøver ikke at have sådan en teenage-attitude, når du er en voksen kvinde. Derfor får du dagens nål.